Så Tony. Tony! Kom så. Stille og roligt på den her, Tony, hvis du har det. Lad os bruge ringen til at komme op og stå, Tony. Brug ringen til at komme op og stå. Brug den til at komme op og stå. Skyd din hofte tilbage til at komme op og dække. Stille og roligt. Du har det fint. Gerne have du. Hvis du kan få halfgarden der, så er det rigtig fint. Ja, lige præcis, lige præcis. Tag halfgarden der, hvis du kan. Bliv med at være der, det er rigtig fint, Tony. Ja, vi har en underhook over på venstre side, vil jeg gerne have, du bruger. Gerne have, du kommer ud på siden. Jeg vil gerne have, du kommer ud på venstre side. Begynder at arbejde derop. Ja, begynd. Bliv med at have knæet ind der, Tony. Bliv med at have knæet ind der. Rigtig fint. Pres ned, pres ned igen, pres ned igen. Pres ned igen, Tony. Tryk på det knæ der, Tony. Så Tony. 2 minutter, Tony, nu. Stille og roligt. Der er ikke nogen slag. Hold armene tætte. Få den der nedad. Ikke lad der være noget der. Ja, tak. Ja, tak. Op med dig, Tony. Op med dig, Tony. Op med dig. Pas på hals. Kobling der, ja. Ja, tak. Rød her. Kom så, Tony. Sæt dig i respekt, Tony. Kom så, Tony. Vind dig ind mod ham. Drej ind i ham. Ikke væk ham. Ind i ham. Du skal arbejde som først, ikke have med til flere position. Han kan ikke lide det stående. Han til næste runde. Ja, bliv ved, Tony. Shrimp. Giv mig shrimp. Så Tony. Stille og roligt. Stille og roligt, Tony. 5 minutter tilbage, Tony. Hold armene tæt. Hold armene tæt. Ja, bliv med at arbejde. Kom så, Tony. Ikke lad ham få den her. Så er du bare nu, ja, præcis. Fortsæt, ja. Giv mig en hård bridge, Tony, hvis der. Bridge og shrimp, Tony. Det er 2 ting, jeg arbejder. Pas på. Ind med armen, Tony. Ind med armen. Bridge. Pas på armen, Tony. Pas på armen her. Du ikke lov, Tony. Kom så. Bridge. Ja, tak. Bridge igen, Tony. Kom så, Tony. Kom så. Ja, godt. Pas på. Få din albuer ind til kroppen, Tony. Din albuer ind til kroppen. Albuen ind til kroppen. 8 sekunder, Tony. Din albuer ind til kroppen. Kom nu. Ordentligt. Ikke det der. Rigtig chikane sleep. Kom så, Tony. Kom så, Tony. Tony! Så Tiger! Kom tilbage med hoften der, Tony. Kom så, Tony. Kom så! Kom, Tony. Skål! Hente gilt. Kør på den! Kør på den. Jeg er ikke glad.
Kør på den, Tony. Ja tak. Op og stå, Tony. Ja, fortsæt. Underhook. Underhook. Løft ham op, Tony. Tak. Og så er det dig, der skal bestemme nu. Ind i ringen her. Kom så, Tony. Pas på hovedet. Ja tak. Ja, tak. Og så Løb på top. Posture. Husk det ud. Posture. Pas her, Tony. Bliv der. Pas på armene. Pas på benen. Ben, Tony. Op og stå. Op og stå. Op. Kom op. Op og stå, Kom op. Bliv op her. Op. Bliv ved med at komme op der. Han bliver træt, Tony. Op, Tony. Kom nu. Op og få væk på dine knæ. Kom op på knæene, Tony. Op og få væk på dine knæ. Op på knæene. Op på knæene. Træk knæene ud. Hvad skal der ske, når du rykker? Pas på det der knæ. Tag ryggen. Træk dit knæ ud, hvis der er, Tony. Ellers så kom op på det der. Det er rigtig fint, hvis du kommer hele vejen op, ikke? Der. Jeg vil gerne have, at du får en crossface. Kan du få en crossface der? Bliv ved med at lægge pres. Det vil have tungehoft. Han er rigtig tungehoft. Lige præcis. Sprawl ud her. Stræk dit ben. Ja tak. Ja tak. Pas på. Pas på, han ikke bridger for hårdt deroppe af buret, Tony. Han er træt. Op og stå. Bliv der. Hvad skal du stående, Tony? Han er træt der, Tony. Han er træt der. Han er spiskebarn. Kom nu, Tony. Der er 1 minut, Tony. Kom nu, Tony. Angriber. Bliv der, Tony. Ja tak. Op og stå. Hold op og stå. Tony, stille og roligt. Bare bliv der. Ingen med armene. Op og stå. Træk dine arme til dig. Stærk ham. Træk dine arme til dig. Kom så, giv ham til dig, Tony. Hold dig tæt der, Tony. Hold dig tæt. Du er der. Din hånd, og så stå op på den. Nej. Bliv der. Hold din kæft, Dave. Bliv der. 20 sekunder, Tony. Kontroller hans hofte, Tony. Garden er åben nu. Kan du steppe over, så step over, men pas på. 10 sekunder, Tony. Pas på kimuren. Kom så, Tony. Action. Få armene til dig. Garden er åben. Pas på trianglen. Posture. Rejs dig op. Det går i tredje omgang. Resultatet for kampen er et draw med 1-1. Der er 10 minutters pause. Sådan, Tony. Helten.